godt. Oh my god, jeg har glædet mig til den her dag i 10 år. I dag er det 9. klasse den sidste skoledag. Karameldag. Mig og Josefine er tilfældigvis 9. klasse. Det bliver altså fucking vildt. Nu vil Jose og jeg gøre os klar, og jeg vil vlogge, og jeg håber, I kommer til at nyde den her video. Okay venner, skal vi lige give jer sådan en plan for i dag? Well, vi gør os klar nu her hos mig. Klokken er sådan 8. Oh my god, og så skal vi mødes med drengene, Emil og Laurits. På grund af, at vi har valgt at lave lidt sådan kostymer sammen. Skal vi afsløre, hvad vi skal være? 3, 2, 1, hippier! Mig og Jus, vi matcher ekstremt. Vi har sådan den samme kjole i hver vores farve. Vores skole har sådan der sidste skole, der rigtig tidligt i forhold til andre. Så jeg tror ikke, at der er nogen andre klasser i København, der har det i dag. Jus og jeg lige lavet noget make-up, så jeg tænker, at jeg laver bare sådan lidt speed af det. Okay, jeg er færdig med min makeup, og Jus, hun er også helt færdig. Og så nu vil jeg skifte til mit kostume. Jeg vender tilbage, når vi har kostume på. Okay, venner. The dress I am wearing, det er sådan den her lidt funky vibes, as you can see. Jeg elsker de her ærmer. Først har vi lige en hippie halskæde. Den har mange af os. Mig, Jus og Laurits, ikke? Jo. Så har vi samme farve som kjolen, sådan et hårbånd, vi skal sætte i. Og så har alle, der er hippier, de her briller, som er sygt grimme, men det er ret sjovt. And of course, så har vi brug for fløjter. Jeg tager en pink og en gul, just har en grøn og en blå. Så begynder det at ligne noget, hva'? Og Jus er med, nu kan I lige se hendes kjole. Det er ved at være tid, og jeg vil dø. Men vi skal gå om sådan 3 minutter. Jus og jeg, vi er travlt som altid. Det her, det er sådan outfittet. Jeg har lige en hoodie på. Og så har vi karameller hernede. Kan I se? All the... Vi skal ned og købe skum, inden vi skal være der. Og vi skal være der om 5 minutter. Okay, det larmer lidt her. Ja. Men vi har fået købt bærskum, og vi har fået købt øl. Vi har vores karameller, og nu skal vi hen til Vilma og have morgenmad med resten af klassen og Johnny og Helle, som er vores klasselærer. Nu er vi hos Vilma, og nu kommer hele klassen stille og roligt. Hvor er I cute! Kom ind med. Hvor mange er det? Det ved jeg ikke. Det er vores partners in crime. Nu sidder vi her og skal have morgenmad. Jus og jeg, vi er meget... jeg ved ikke, om vi er dressed up, men i hvert fald meget pang-pang. Så har vi nogle militær, vi har nogle engle, vi har nogle gangsters. Jeg er pigelærer, så lærken her. Perfekt, man. Mig og Jus, vi har legit the superior kostume. Jeg tror faktisk, vi er så pænt. Vi har nælet den. Næste år, alle kommer til at være hippier. Men er I klar? Vi er gangsters. Og nu har vi ved at være færdige med at spise morgenmad, og vi skal hen på skolen og møde de andre 9. klasser. Det bliver lidt terrifying. Og jeg tror først, at vi skal lave nomineringer, så senere skal vi have kasser. Og se videoer. Vi skal se en video, jeg har brugt så lang tid på at redigere. Sådan en mega grineren vlog. I skal skrive... Fuck en god vlog. I skal skrive, hvis I gerne vil have uploader på YouTube, fordi så kan det godt være, at jeg gør det. Ja, okay, det er smukt. Hej, plug-in. Mit homies! Mit outfit! Outfit of the day! Oh my god, Stella, pop off! Please! Okay, nu er vi på vej. Er vi klar på, at vi lige fløjter altså? Ja. Banana chili, I love it.
Police. Special police. Og først er det Line A. Vi har været klart mellem Arti og Line A. Så skål med. Så er det mellem. Line A. Line A. Vi vil gerne give et indblik i, hvordan eleverne er i 9. D, så vi vil give det en varm velkomst, og så like og subscribe. Vent, min video har brugt flere timer på, virker ikke. Vores show gik lort, vores video virkede ikke. Ja. Men nu skal vi i fældet og have skum. Og bare så ved, jeg tror ikke, jeg filmer så meget skumkamp nok først efter. Prøv at se græmsen. Nej. Vi er færdige. Jeg tror, jeg har grædt så meget i mit liv. Så tårer det bare her. Det var mega fedt. Jeg har været i bad, spiser frosne karameller, og nu vil jeg lige gøre mig klar igen. Nu ligner vi nogle nye personer. Yeah. Vi er klar til at daffe. Nu skal vi ud i fældeparken, spille noget fodbold, høre noget god musik og sådan der. Og I kan se kaosværelse, men det bliver så nice. Så nu smutter vi. Hej. Når vi satte os i fældet. Hej! Hej! Jeg kunne ikke se noget. Hvordan føles det at tabe? Hvad laver vi lige nu? Vi står kunstgræsbanerne, men vi kan ikke spille på kunstgræsbanerne, for der er nogen, der spiller. Fordi man kan ikke sidde særlig godt, der er ikke nogen bænke. Så vi er faktisk ret dårlige. Det er mega trist. Vi er virkelig ked af det. Senere, der skal vi ind til Vera. Men lige nu venter vi på, at Luca bliver færdig med at score. Vi ses klokken. Hvad skal jeg gøre? Det er sådan en søgende trick, det er bare at løbe det op. Jeg er så hvorfald. Og jeg er så sjul. Jeg er lige hurtigt kommet hjem fra fældeparken. Men jeg skal faktisk gå med det samme. Vi skal hjem til Vera for vores klasse og holde noget sådan fest, hygge. Ja. Vi fik spillet fodbold med nogle af de andre klasser, og nu tager alle klasser ligesom sådan hver for sig. Så lad os cykle afsted. Ja, jeg fik ikke rigtig filmet noget hos Vera i går, så vloggen den slutter allerede her. Tak fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var sjovt at få lidt et indblik af sidste skoledag som 9. klasse. Det var mega fedt og mega sjovt. Husk at like og subscribe, tryk på klokken, alt det der. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video.